Jo, hvad så guys, jeg er velkommen til den her video. Der er rigtig mange, der har efterspurgt, om jeg kunne lave nogle flyttevlogs, når jeg endelig skulle flytte. Og vi er faktisk rigtig meget tæt på, og kan man sige det på den måde, det kan man ikke. Vi var da tæt på at være i mål med det hus der. Det vi skal have gjort nu i dag, det er, at vi skal have flyttet lidt ting derover, så vi har lidt ting derover. Og så skal vi også have malet gulvet næste gang, fordi det er faktisk begyndt at... Holy moly, I'm a rich boy now. Så jeg tænkte, at det her, det var sådan dag 0 på flytning, fordi vi skal have i ferien lige have gjort de sidste ting klar, inden jeg kan begynde at flytte ting derover. Så det er lige sådan forberedelsen til, at vi kan begynde at flytte ting derind. Så det er det, vi skal i dag. The weather is great. Very nice. Ja. Det er bedværelset. Det kan man blive bygget. Ej, oh, er det tørt? Ja. Sådan. Det er godt. Fandvittigt jo. Hvor er det, der siger, der skal lappes noget henne? Jamen det er nogle steder som det her for eksempel. Det er sådan. Små things, og det her det er så værdsødt. Det skal jeg lige lappe. Der er fandme også ekko herinde, mand. Mm. Men er det ikke på grund af betonmuren her? Som jeg også fortælle i en anden vlog, så er det, at jeg skal have mit, hvad fanden hedder det, bord der. Skriv på der. Så skal jeg have min seng her, vi er lige målt sådan cirka, at den her seng, jeg får, den kommer sikkert til at gå hertil, og sådan noget shit. Jeg vlogger! Jeg optager ligesom! Ja, men skal min seng, den går sikkert derfra, og så herover til lidt plus minus den radiator, for den står lidt i vejen. Så jeg skal have et skrivebord her, mit store skrivebord, det skal være her. Det bliver måske lidt svært med en stol her og sådan noget fis, men det tror jeg ikke, jeg finder ud af. Og så har jeg tænkt mig at få sådan en glasmontre herovre med nogle ting på, eller nogle kasser fra nogle ting, jeg har købt, eller sådan noget, noget kamera, boks eller whatever. Et eller andet, som man gerne lige vil, ja, you know, flash eller sådan noget. Måske nogle sko eller sådan noget, det ved jeg ikke. Og så herude, right out here, det skal jeg fikse i dag, tror jeg. Fordi det er ikke helt malet, ligesom det her det er. Så men det skal fikses det her, og så skal vi have et walk-in closet. Så jeg kommer til at have noget tøj og en shizzle herinde, så der er god plads til det i hvert fald. Så tænker jeg enten, at jeg skal have noget computerværk herovre i vindueskampen, men det er sådan, for de siger, at det der med plastik og sol og sådan noget shit, det fungerer ikke helt så godt, så det ved jeg ikke, om jeg skal have det i stedet for. Eller om jeg skal have det derover. Jeg har sådan en fod nemlig til at have det hele på, så jeg skal bare have et bord til at stå her med en fod på. Og så, ja, eller måske i vindueskampen, det ved jeg ikke helt. Der er ikke noget dørhåndtag indvendigt. Inde på mit værelse. Kan du få mig ud? Jamen, jeg vil ud. Hvad siger du? Jeg vil ud. Hvorfor har du lukket døren? Det er fordi, jeg lige skulle sådan høre, om der var rumklang herinde uden våben. Men far, der er et hårdt dørhåndtag over på det der walk-in closet. Kan du ikke prøve at se, om du kan hive det ud? Ej, hold nu kæft, mand. Jeg var lige ved at dø herinde. Det var godt nok life-saving, det der fra Claus Pedersen of Doom. Uden brug af telefon. Polen går i brand. Det er en skam. Så der var ikke nogen far, mand. Men prøv lige at se her, ikke også, guys? Man kan bare lige smide soundboxen der, ikke også? Om sommeren kan man bare have en masse bænke der og drikke en masse bajer og sådan noget. Og bare det hyggelige og sådan noget, det bliver bare... Det bliver bare vanvittigt, mand. Det gør det fandme. Jeg er så klar. Hey. Hvorfor er der sådan noget hvidt snask i det her glas? Er det polyfyldesnader bedre? Ja. Så lidt snader ud. Det gør det nemlig. Polyfyldesnader bedre. Og så en våd klod. Til water cloud. Ja. Yes, wet cloud, yes. Mucho indidos, in the bodellos. Så kan du se, hvis du sådan... Hvis der er noget... Hvis du har fået tørret for meget, så kan du lige sådan... Vende. Ja, så det forestiller du dig bare med. Saudi
Se, det her det er jo faktisk ret kedeligt, så jeg tænker egentlig ikke, det er noget, I gider at se. Så jeg tænker måske lidt, at vi bare skal op videre til det næste, hvor der faktisk sker noget, og så er jeg ligesom færdig med det her. Tænker I ikke, det er en god idé? Jo, det tænker jeg nemlig også, at der er nemlig også copyright musik der, der spiller, så jeg kan ikke helt vise jer det hele, okay? Så fik jeg fikset det der rum der, og så, så er vi ligesom done for i dag, så vi tager lige... Pillefyret ind igen også. Ja, pillefyret, men skal vi også lige sætte sofaen ind. Det gjorde vi i morgen, gjorde vi ikke? Så ja, vi har lige finet gulvet, og så har vi lappet nogle huller, og så skal vi i morgen... Jeg tror, jeg skal fikse køkkenet der, så ja. Jo, altså sammen, det er nu den anden dag. Vi holdt påskefrokost i går, så der fik vi ikke lavet noget på huset. Men i dag, der skal jeg have flyttet en seng nedunder, fordi det her pis her, den laver man ikke damer med. Så det er sådan en meget lille lorteseng, så den gider jeg ikke have. Så jeg får min storsøsters gamle seng, fordi hun bor i Østrig nu, mener jeg. Hun bor i Østrig nu, hvor hun bor sammen med sin kæreste, så den seng skal hun ikke bruge mere. Og hvis hun vil det, så er det sødt for hende. Så i hvert fald den ting, den skal jeg have, den skal jeg flytte over i, i et nyt hus. Og det vi skal smide ud i trailer med min storebror, sammen den der ting, der står på. Og den skal så flyttes derhen i dag. Og så min mor er i gang med at male det der walk-in closet, vi skal lave. Det som jeg sad og stoppede huller i sidst. Og ja, tror jeg ikke det er mere end det jeg skal i dag. Fordi jeg skal nemlig også have, jeg skal til fest senere her i her min by. Og chill lidt, det er jo ferie ikke. Så vi skal have noget øl og lige hygge sig der. Og jeg tror også jeg skal streame senere. Jeg ved det ikke helt, kommer an på om jeg kan nå det. Det vil jeg nemlig gerne. For jeg kan streame i dag nu. Jo mand, jeg vlogger faktisk også, eller hvad fanden, nu sidder jeg snakker til livestream. Ved du hvad, jeg fucking... Nu ser jeg bandover, det må man ikke. No swearing on this Minecraft server. Ved du, jeg streamer lige nu, at jeg er i gang med at flytte, fordi jeg tænkte sådan, hvorfor fanden flytter jeg ikke også med skrivebord i dag? Det skulle sgu da en fucking god idé, mand, og så kan jeg flytte min computer ting, og så får vi fandme i gang med det flytning her, ikke også? Chat. Skriver folk hej, mand. Folk skriver bare hej. Hvad så, mand? Hvad så? Så det tænker jeg, at vi får gjort i dag også. I hvert fald lige få skilt bordet af sådan noget shit og skærmene og sådan noget. De der skærme der, de vejer shit tons, så jeg ved ikke lige helt, hvordan det kommer til at foregå, men det finder vi ud af. Det finder vi ud af. Sådan der, så er vi småt i gang med at tømme det her bord her, fordi en sok er noget sublim. Og jeg har lige skilt nogle skærme her, fordi at, de skal faktisk ikke være på alligevel, så det er måske lidt dumt, at jeg ikke sådan skiller det af, men det venter jeg med. Så er nogle ting der i flyttekassen. De går også peeled. Jo guys, så har vi fået vi har tømt, eller vi har fået bordet flyttet ud, og det der, det skal vi lige vente med. Vi har nemlig vores seng derude, og den skal køres over først, før vi kan få flyttet den. Hvad fanden hedder det nu? Før jeg kan få flyttet bordet. Det jeg er i gang med nu, det er... Jeg har lidt tegløbs på. Bordet der, det skal lige renses, for det er rigtig meget støv på. Så det skal lige renses, og det er derfor, jeg lige er i gang med at... Så det gik jo rigtig godt, det der. Så det var nice. I hvert fald, så er jeg lige i gang med vand på, og jeg tænker ikke, at det er så godt at lege med vand, når man har kamera, så... Yes, jeg får lige det der bord vasket. Hvad for noget? Nå ja, ja. Jeg skal også bare lige ind i stuen. Prøv lige at overveje, guys. Det er sommer, ikke også? Bare lige smide nogle bænke ud der, og så bare... Eller... drikker bajer sådan her. Nice. Så bare ligge her, så bare lige, og smide en sagbog sådan derovre, og så bare lige nogle bænk her. Jeg har hævet i munden, jeg ved ikke hvorfor. Jeg har det på tungen sådan. Så du for meget pik? No. You. Men så bare om sommeren, ikke også? Så bare drikke noget øl i bajer her, og så bare nogle bænk og bare noget. Bare hygge sig med drengene og damer og... Kan du godt lave et eller andet mere? Og... Jamen prøv lige bare sådan nogle lysgirlander eller sådan noget, og så bare sådan, så ser det bare fucking cozy ud. Kunne man også bare sådan en mini-circus. Så man kunne, ja, vi får så bare nogle bænk her, og så bare soundboxen der, og bare noget musik, og bare fucking cozy ass. Nice. Ja, du... Det bliver OP. Vi skal bare finde nogle smadrede bænk eller andet sted. Kan I ikke sælge nogen fra kommunen, ikke? Det opdager de jo ikke. Altså, jeg skal bare lade være med at tage med på vloggen. Jeg censurerer det bare. Jeg har sådan... Altså det er bare med at have sådan en japansk hentai-sløring, og på sådan halvdelen af sin grund bare sådan. Guys, det er ved at blive lidt sent nu. Jeg skal til den der fest der, men jeg er ikke kommet hjem endnu. Men ja, jeg har fået flyttet en hel masse ting herind. Min seng er derinde, mit skrivebord er derinde, sofaen er derinde, og det tænker jeg, vi skal sætte i morgen. Det bliver nok også en del af den vlog her, fordi så får man lige sådan det hele af dag 0, vil jeg sige. Fordi vi er ikke flyttet ind nu sådan en dag, eller sådan vlog 1 fra house. Hvad fanden skal vi kalde det her?
ja, indflytningsvlogs i hvert fald. Det er sådan, vi skal lige have flyttet tingene der ind. Og så skal det designes. Ej, jeg ved ikke, om man kan kalde det design. Vi skal indrette det. Og indretningen den foregår ligesom lidt, ja, hvad kan man sige? Den tager vi fra dag 1 i dag. Og det her det er dag 0, selvom det er over flere dage. Men episode 0 kalder vi det. Episode 0 er det. Af indflytning, og jeg ved ikke, hvor mange episoder der kommer, men jeg bliver nok træt af at se de her episoder her på et tidspunkt, så men i hvert fald, det er planen for i morgen, så vi ses bare. Hey. Hvad så er sammen, mand? Det er så efter festen i går, og det er blevet fucking rimelig bumpet. Vi har sovet indtil kl. 12 eller sådan noget, men jeg har ikke tømmer, mand. Så det er altid noget. Vi har Jonas med i dag, fordi han skal lige hjælpe med at flytte sådan noget shit. Vi skal det her ud i huset i dag, og så skal vi også have sat seng og skrivebord op, og sofa og internet. Så det skal nok blive very nice. Så har vi lige fået pakket sofaen ud, og den bliver vanvittig. Jeg tænker, at det skal stå der, men min mor har lidt andre planer om, hvordan det skal fungere. Hun siger eller andet med, at den skal, sådan, den skal stå heroppe eller et eller andet fisk. Jeg synes, det er meget fedt, hvis den har sådan et hjørne her. Og så skal man have noget i vindueskammer, man kan have tv derovre eller sådan noget. Det er lidt det, jeg havde i tankerne, men nu må vi se, når min mor kommer. Han er bare smidt. Sådan der. Vanvittigt, jo. Yes. Kæft, mand. Perfekt. Så skal jeg bare sove her. Nej, jeg kommer til at slukke optagelsen. Når jeg skal bare ligge her og sove, så skal jeg bare lige have sollys lige i øjnene. Det er bare sådan, når du skal op på området, så sætter du rullet lige bare op. Jeg sætter det op, mand. Så får jeg bare naturligt sollys. Det er meget nice. Jeg kommer ikke engang sollys ind på min skærm, når jeg sidder der, så... Ej, fuck det egentlig. Fuck. Det er fucking lækkert, jo. Prøv lige, det er også sådan, ved mig, så det var sådan, der var, det er sådan lige, som det var, hvis det var sådan lige her, eller sådan noget. Ja. Lige, det var fordi, solen var bare direkte ind. Men det gør det også på mit eget værelse, ja. Men det er fucking fedt, det er lige her. Ja. Så har vi også lige fået sat bordet op og sådan noget, og det ser jo luksus ud, ikke også? Det bliver magnifikt, det her, jo. Og gør en for en, inden vi sætter det op. Ja. F, man, det er jo rent succes det her, jo. Okay, det er lækkert det der. Prøv at se der, så skal jeg gerne være der på, så skifter vi gamle ud, og det er så brugende, at man så kan justere dem her op og ned, og det er fordi, jeg har et kamera, jeg godt vil sådan her. Til at sidde lidt bedre, så de er lidt federe, så fylder de ikke lige så meget. Så jeg kan få godt nok en skærm mindre, men jeg tror, det går. Så ja, og vi fik også sat sofaen sammen, det vidste jeg ikke, om I viste lige før, men vi fik sat sofaen sammen, og den står perfekt der, ikke også? Ikke også Claus P? Og du har altså lige fået sat pillefødder op. Ordentlig Gex på gaming-stil. Du skal bare lade være med at brænde plast af eller andet, skal vi ikke det? Jo, plast. Jo. Hvis det nu er, man ligesom sådan smider Viagra-piller derinde i, og man er til fest, for alle så stiv pik. Det kan da godt være, at det er jo pillefyr jo, altså. Vi prøver det. Det skal prøves. Så vi får sat to skærme op, vi skal sætte sidste op nu, og det ser altså vanvittigt ud. Stativ det er for elganten af, til inden folk begynder at spørge om det, for det ved jeg, de gør. Og det er sådan et, der havde fjeder på siden, så den kan sådan skærm trække sig op og ned, så det er mega lækkert. Så ja, vi har ligesom sat de der skærme op, og så vil jeg også lige få flyttet reolen her ind, og så kan I se, at den er lækre sofa, ikke også? Det er lige sådan, så er der lige sådan en dobbeltmandsseng her, man lige kan hygge rundt på, når det er, man ligesom holder fest. Og så er vi oppe på loftet, fordi det der internetkabel der, det skulle helst ikke stikke ned der. Det skal stikke ind der den gang. Og så skulle vi prøve på at sætte det på, så endte vi med at knække sådan lidt af kabel og sådan noget fint. Så det er sådan, venter vi til i morgen. Jeg skal hjælpe min far eller min bror. Fordi jeg ikke lige, hvad jeg gør. Ude for alt op. Så i hvert fald, tror jeg ikke, jeg skal for mig en dag og sætte noget ting op ind på værelset. Med computer, skærme og kabler og sådan noget fisk der. Hele svineriet. Og så lige få strøm til det også. Så yes. Yo guys, jeg er blevet færdig for i dag, tror jeg. Jeg skal til at hjem nu sammen med mine forældre. Og det jeg så skal have i morgen, der, jeg skal have min stol herovre, jeg skal have noget tøj herovre, jeg skal have noget til at smide på den her, så man kan sove her, sådan en dyne, tænker jeg så. Men så er man egentlig klar til at flytte ind, tror jeg. Det tog faktisk ikke så lang tid, og grunden til, at de ligesom har taget så lang tid for at flytte, det var fordi, at vi skulle male gulv, og vi skulle male væggene, og alt det fisk der, det gjorde vi selv, og mine forældre, de har fuldtidsarbejde, og jeg ved ikke lige helt, hvordan det skal gøres ordentligt, og sådan noget fisk, og jeg havde også streaming, og alt sådan noget fisk der. Så det er derfor, det har taget så lang tid. Men nu hvor det endelig er færdigt, så tager det egentlig ikke så lang tid igen. Så vi har været rigtig produktive i dag, og det ser jo vanvittigt ud med setup, gør det ikke det? Kæft med Pepsi's. Soda Pop's. Det er sådan at blive vildt, når jeg kommer til at syge mig fra, det bliver fucking nice, mand. Så jeg lige sænker bag mig bare sådan. Mand, så ja. Jo, det er mandag nu, og jeg skal have flyttet min stol. Jeg skal have flyttet noget tøj ud af den her flyttekasse. Og jeg skal have flyttet en soundbox, også med shit. Jeg skal flytte en dag. Regner med. Vi skal have lavet sådan et, hvad fanden hedder det? Sådan underlag. På sengen, sådan imellem, hvad fanden hedder det? Imellem laget, og sengen der skal sådan være sådan en lille underlag. Det er det, vi skal i dag, og så skal vi også sætte internet op derude, og så kan man forhåbentlig streame det fra allerede i morgen af, så det skal nok blive nice, så ja,
Følg med. Jo. Hey, jeg har fået smidt soundboxen der, hvor jeg tænkte faktisk, den passer godt ind i det der hjørne der med sofaen der. Men jeg har fået smidt noget tøj ind i værelset også, og jeg har fået lagt sengetøj på. Jamen, jeg er klar til at flytte ind og sådan noget shit der, ikke også? Har nogle tees her. Vi har nogle hoodies. Drop them chills. Vi har lige bukser her, så jeg har noget klar med. Så har vi lige nogle underdrenge og nogle sokker, og så har vi også lidt lagen. Og så har vi egentlig også sat mine højtaler her, min fine Google speaker, men vi har ikke noget net endnu, så det skal vi fikse her med et par timer, tænker jeg. Men ja, sengen er ready og sådan noget shit der, hvor det ser jeg, guys. Prøv at se der, jeg tænker, jeg skal have den der over nu, fordi jeg kan godt begynde at styre med facecam, måske sådan foran, men måske også med to kameraer, for jeg har faktisk købt et ekstra jo, så jeg kan have et der og et der måske. Så det ved jeg ikke helt. Jeg har købt sådan en ny linse også, der zoomer lidt ind, men nu må jeg lige finde ud af, hvordan det skal komme til at være. Måske vil det komme til at se sprødt ud, hvis man sad her og spillede, I don't know. Det finder ud af, guys. Vi tester os frem. Så husk nu at tjekke min Twitch ud, der er linket ned under, sådan noget der altid. Men ja, det vi skal til nu, det ved jeg faktisk ikke. Jeg har måske, jamen det er egentlig bare internet, jeg egentlig godt været sat op, fordi så kan jeg begynde at sætte nogle andre ting også op. Fordi jeg har egentlig pakket alt derud, jeg skal pakke ud og så sådan lidt. Der er ikke så meget andet to do, altså. Ligesom min mobil lader med her. Den er pissmart, den her. Den er til min Google Pixel, fordi at, den har sådan noget power delivery fee, så det virker også på iPhone og sådan noget shit. Der er fæv, han. Det var fæv, der viste mig den. Og den er smart, fordi den kan både oplade den nye MacBook, fordi den bruger USB-C, ikke? Den har USB-C-charger, så har den også lige fire normale USB-ports. Hvis man har en iPhone, og man har den der slim ass MacBook, der er oplevet via USB-C, så kan den bruges. Pissmart, jo. Pissmart. Ja, et par timer senere, vi har fået en aftensmad også, og ja, vi har prøvet at rode med det freaking internetkabel er hele dagen, og jeg ved ikke hvorfor det ikke virker, måske fordi jeg har købt de her små, ikke se de her små plugs, men ligesom, det er fra min Philips Hue, ikke? Vi skulle selv trække de der forbindelser der, og jeg havde et internetkabel ovenpå, eller der var allerede trukket internet herude. Det klippede jeg så sådan over, fordi jeg skulle så sætte dutten på, fordi den stak ned i stuen, den skulle stikke ud ovenpå. Og så var det så, at vi skulle selv sætte den der ting her på. Og det har ikke virket, og vi ved ikke hvorfor, om det er fordi, at de her plugs, vi har købt, de er lidt pis, fordi jeg har købt sådan 50 stykker for en 5'er inde på eBay. Så det er måske ikke så god kvalitet igen. Så nu har jeg bestilt nogle fra AV-kabel, så jeg håber ligesom, de kommer inden for meget få dage. Og så skal jeg simpelthen sætte dem på, hvis jeg ikke kan det. Så er det rimelig fucked, for så ved jeg ikke lige, hvad vi gør. Fordi jeg var så dum ikke at teste, om kablet der ovenpå, om det virkede, inden jeg klippede det af. Eller klippet duten af, så nu ved jeg slet ikke, om det virker kablet. Det kan være, at vi sidder og leger med et kabel i 100 år, som det måske ikke engang virker. Jo, altså guys, man, det er dagen efter. Vi har prøvet på det internet der, og vi fik det ikke til at virke i går, og jeg sad og fumlede med det, og min far fumlede med det, og min store fumlede med det. Men partybandet lige her, ikke også, fra GGWA, jeg spurgte, om han ikke lige kunne hjælpe med at sætte de der stik på, fordi jeg troede bare, at det var dem her, som jeg sad og fumlede med, der ikke virkede. Og det kunne også godt være, det var det. Det så ikke ud til, at de havde kontakt til de der paneler. Men så finder vi fandme ud af, at kablet, det slet ikke sidder fast i derovre. Det er sådan, så tænker man nok, Jax har jo ikke tjekket, om der er stik i routeren. Og det var der jo, men så finder vi ud af, at op på regionen, ind i det der skur der, der er sådan en patchkabel. Jeg ved ikke, det er sådan, hvordan kan man sige det. Det er det der, man ligesom klikker ind i computeren. Jeg kan lige prøve at vise det her. I ser det her ikke også? Det der, man klikker ind der. Der var sådan en lille boks, som der ligesom tilkoblet det kabel der, vi har kørende igennem her, samt et kabel, der så gik ned i routeren. Så det vil sige, at der var et kabel, der gik ned i routeren, og så gik det kun en meter op, og så sad det så og hang og dinglet der, uden det var sat i den der boks der. Så satte vi det i boksen, og nu var internet herovre. God fucking thanks, man. Seriøst, jeg troede, der var nogle mus, der bidte et stykke udenfor eller sådan noget, eller whatever, altså det... Lifesaver, man. Det er fandme lækker, man. Så skal jeg til at trække kabel, man. Fuck, godt, man. Og nu skal vi have pizza i aften, for jeg har lovet at give pizza, fordi han lige fikset det, man. Det er fandme verdens, man. Okay, så status er, at vi har fået lavet et hul. Hvor var det, vi fik lavet det henne? Vi fik lavet et hul deroppe, og det var der lidt problemer med, men det fik vi lavet til sidst. Så var det, at vi skulle lave, og det var så til netkablet, ikke op, fordi vi har ligesom fået routeren ovenpå. Så har vi fået lavet et hul deroppe, som I kan se, men det ramte en bjælke eller sådan noget mærkeligt, så det kunne vi ikke få igennem, men så lavede vi så et lille siden af, og det skal nok kunne fungere. Og så har jeg tænkt mig, at den her, der skal så være nogle flere skærme på, når vi så endelig har flyttet. Den skal så stå her sammen med min streaming PC, og så skal den så stå en code der på sådan en lille bord, jeg lige får senere hen. Men så skal den stå på gulvet lige til nu. Og så skal den så bruge, eller den skal så en code min stream derinde. Vi skal gøre det her, for det skal bare lukke døren. Og så er der stille. Som I kan se, jeg har været nødt til at rode lidt rundt på, hvordan sætter det skulle være, men jeg har sådan sat kameraet der i stedet for, så sådan han får vinklen af her. Og ja, så har jeg gjort det alternativ, fordi vi har ikke kunne få forbindelse til det der netværk deroppe. Så det har jeg gjort. Der har jeg trykket et langt lortekabel her, op i en switch, der går der. Og så går den her ud i køkkenet, og så går den op på loftet. Boom. Så det var sådan en midlertidig løsning, jeg har, indtil jeg får det fikset ordentligt. Det, så må vi leve med det imens. Men streamen, den kan laves nu. Og det er jo bare fucking wonderful. Jeg skal sætte et bord der, som I nok kan se. Det ser lidt bølget ud. Men så skal jeg have et bord der, hvor man kan sidde og game på, hvis man er her som gæst eller whatever. Så det er meget nice. Og det tror jeg faktisk, at det var slutningen på episode 0 af min flytning. Fordi nu har jeg sat det hele op.
Og nu skal jeg så smart begynde sådan at flytte sådan ordentligt ind, vil jeg sige. Altså jeg har ligesom flyttet det hele ind, så jeg ligesom kan bo her. Men så skal jeg ligesom også vlogge herfra, tænker jeg. Så hvis I godt vil se mere af det, så husk at give den her video et kæmpe mother effing like. Og hvis I er lige så spændt på, at jeg er flyttet, som jeg er, så meget jeg meget gerne smide en mega stort like. Og smide en kommentar om, hvad I synes om huset, fordi altså, det kan godt være, det ser lidt skrald ud. Det kan godt være, det er lidt gammelt, ikke også? Men altså, jeg er 16 år, jeg har mit eget fucking crib nu. Har mit nye studie her, ikke også? Det er altså ikke, det er ikke helt lovligt. Så i hvert fald guys, tusind tak fordi I så med en video. Og så ses vi bare i min næste. Jo! Vi ses, man! Skud! Det ser lidt handicappet den måde, jeg holder kameraet på, mand. Så sådan er det jo, ikke?